Øj, når de snakker om os, de er ikke farlige længere. Der er en grund til det længere. De ved godt, hvor vi hænger, når de snakker. Hvor er din kuffert henne, SV? Ja, hvor er den henne? Den er hos en, der hedder Malte. Det er hyggeligt. Vi ved ikke, hvem han er. Så vi jagter simpelthen Malte. Det hedder en halv time. Vi ses derude. Isa spørger, hvem er Oliver Casey? Er han DJ, eller hvad er han? Slem, men du kunne sikkert lære mig at være god. Jeg kan vise dig ting, de ikke kan lære dig hen i skolen. Få dig til at svede, som om du færdes ved solen. Først skal vi drikke os ned, så vi ikke ved, hvor vi er på kloden. Så kom, tag med mig, tag fat i mine hænder. Husk. Ej, kære, skal du ikke gå og kigge på sådan noget? Slem pige, hvad vil du gøre? Hvad vil du gøre, når jeg banker på din dør? Slem pige, ja nu skal du høre. Hvad er det her? Ej, Is, kig hvad der ligger. Jeg er så single, pik, jeg er så single. Og kig på ham og så tilbage på mig. For den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig. Fest på toilettet. Ja. For den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig, for du får tilbud. For den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig, for du får tilbud. For den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig. Samtale er aldrig sket. Men du godt kunne være nok til at være en rigtig god. Hun kan liv, hun har kærligheden cigaretter. Jeg må have et hiv. Mere karisma end karismaen selv. Jeg var lige at drikke. Jeg synes det er fedt. Jeg synes ikke det er så fedt at brække sig. Det er mindre fedt. Cheers!